Ja, så cykler vi her på cykelstien på vej til Herning, mand. Ja, hvor er det fedt, mand. Her har vi Ulrik. Hej. Jeg er også med i år. Så, mand. Så er vi på cykeltur, mand. Ja, det er vi. Første dag. Ja, hvor er det fedt, mand. Ja. Det er så Christian, som er... Christian her. Hej. Hej. Jeg kan ikke lige vinke, fordi har kameraet oppe. Og vi er så på vej mod Herning, der er... kører ud af den her rigtig lange vej her. Det her. Der er 18,2 km til Herning og Svindt. Ja, vi er netop på vej mod Martin Svindjager. Herning. Vi kommer lige fra staden Viborg, Købstaden, lidt nord for Jylland. Og ja, vi startede jo fra Købstaden, bare tilbage. Viborg. Ja, og vi ser her, cyklen kører faktisk. Der kommer faktisk fremad her. Og her også, den kører også. Ja. Så er det bedste film. Bornholm, du er min dejlige ferie. Bornholm, den dejlige Østersø. Bornholm, dine piger er så kønne, lige fra Halsø til Hasle og Rønne. Bornholm, tak for ferie, min og min ven. Jeg